hvis vi skærer igennem alt sludret, så er der kun én ting, vi for alvor kan konkurrere på. Og det er, hvor dygtige vores unge mennesker bliver. Men hvis man tager til USA eller England, så... Hvor dygtige vores unge mennesker bliver. Og i øjeblikket er det sådan, at 5 i en klasse, i en almindelig folkeskoleklasse, får ingen uddannelse efter grundskolen. Og samtidig kan vi se i TV-aviserne, nu begynder man at fyre lærere, fordi regeringen har sagt, der skal skæres ned. Bliver vi et dygtigere land af ikke at satse på vores ressourcer? Selvfølgelig gør vi ikke det. Derfor skal vi investere. Derfor skal vi tage penge fra din bank, for du vil ikke give dem selv, og give dem til den folkeskolen, så de bliver dygtige. Fra min bank skal... Så tager vi lidt flere fra din bank og giver dem til folkeskolen, så der bliver dygtige elever, så bliver gode uddannet. Jamen selvfølgelig er der banker til sidst. Hvorfor tror du på, at man bare kan blive ved og ved med at tage ting fra folk, og så regne med, at det bare kommer? Det er jo ligesom om, at du tror, at man kan stemme sig til velstand og velfærd. Det kan man ikke. Det er jo derfor, at Willy og Socialdemokratiet i Fair Forandring har sagt præcis, hvad det er for nogle skatter, vi vil regulere på, når der kommer en socialdemokratisk regering.